Vi har været en tur på Mors for at se på et af de områder, hvor en målrettet indsats mod kvælstofudledning vil give rigtig god mening. Vi er ved Erslev Kær på Mors, et af de eneste vådområder på Mors, som jo ellers består af lerjord, men her har vi altså et areal med lavbundsjord. Lavbundsjorden i området omkring Erslev Kær er et rigtig godt område til et pilotprojekt. Området er nemlig en stor synder, når det gælder udledning af kvælstof til Limfjorden. Limfjorden ligger en lille kilometer længere ude, og midt igennem kæret, der løber en gravet kanal fra den gang, at arealet det blev drænet i 50'erne. Og vandet her fra de her marker, det kvælstof, som er i overskud, det løber direkte ud i kanalen og derfra direkte ud i Limfjorden. Og derfor udleder de her marker hernede rigtig meget kvælstof i forhold til andre arealer, som har en meget stor retention, som man kalder det, altså en stor evne til at fjerne kvælstoffet. Så derfor giver det rigtig meget mening, at man lægger indsatsen på de arealer her, hvor man får stor effekt for det. Helt konkret foreslår vi, at et sammenhængende område på mindst 100 hektar i Erslev Kær tages ud af intensiv drift. Projektet skal være med til at skabe nogle erfaringer om, hvorledes den her store landsdækkende proces, vi mener, der skal ske, skal foregå. Det vil sige både med arbejde med at få fordelt jorden, få lavet en jordfordeling blandt landmændene, men sandelig også at få kigget på, hvordan får vi gjort driften af de her ekstensiverede arealer mest optimal. Hvor store skal det være? Hvad for en drift skal det være? Hvad skal der til af maskiner? Hvordan får vi organiseret afgræsningen? Der er masser af erfaringer, vi har behov for at få skabt. Indsamlingen af erfaringer har dog en pris. Der vil være nogle landmænd, som mister noget jord. Men den målrettede indsats er en langt billigere metode, og projektet kan faktisk blive en gevinst for både naturen og landbruget. Projektet vil betyde, at nogle landmænd mister noget jord. Og det er klart, at det skal de kompenseres for. For eksempel ved, at de får noget andet landbrugsjord i stedet for. Og hvis man havde mulighed for at give dem noget, der faktisk var mere dyrkningssikkert end det hernede, så vil det være en gevinst både for samfundet og for landmanden. Gevinsten bliver ikke mindre af, at de områder, som tages ud af intensiv drift, sagtens skal bruges til andre ting. Arealerne kan bruges til forskellige ting. For eksempel så kan man få dem afgræsset med dyr. Det vil skabe rigtig god natur, eller være med til at genskabe naturen og vil give en sammenhæng i forhold til de naturområder, der er. Men andre områder kan man for eksempel høste græs til at komme i biogas. Man kunne også tænke sig, at der bliver dyrket andre energiafgrøder, for eksempel energipil eller elefantgræs, hvor det ikke går ud over de landskabelige værdier. I dag er 600-700 hektar af de 900 hektar store Erslev Kær intensivt dyrket.